Goddag. Jeg vil prøve at svare på de spørgsmål, der er blevet stillet her til modul 1, som handler om kemiske reaktioners hastigheder. Her er der lavet et eksempel på en reaktion, der foregår i atmosfæren, når ozon nedbrydes til dioxygen. Her er der blevet lavet et reaktionsskema, som ikke er afstemt. Og vi kan se, at det ikke er afstemt, fordi at i et reaktionsskema, så skal der være lige så mange atomer før reaktionen som efter reaktionen. Altså på hver sin side af pilen her i midten. Og vi kan prøve at tælle her på den ene side. Først så kan vi kigge på oxygenatomerne, og der kan vi se, at der er 5 på venstre side. På højre side, der er der 3. Det kan vi hurtigt ændre på ved at sætte en nævner, der hedder 2. Så har vi stadig 5 her, og så har vi lige pludselig også 5 der. For lige at være helt sikker på, at den er afstemt, så tjekker vi også lige nitrogenen, og der er 1 på den ene side og 1 på den anden side, så det stemmer. Så den skulle meget gerne være afstemt nu. Hernede under så er der lavet en graf med nogle kurver over de her reaktanter og produkter i reaktionen. Vi kan se, at en af dem har allerede fået navn, og det er vores nitrogendioxid. Den er nedadgående, fordi at nitrogendioxiden bliver opbrugt, fordi den er en reaktant. Og de opadgående kurver må så være vores produkter herovre på den anden side. Hvis vi igen kigger herop, så kan vi jo se, at hver gang der bliver brugt en nitrogendioxid, så bliver der så dannet 2 dioxygener og 1 nitritoxid. Så 1 til 1, det må jo simpelthen være nitritoxiden, der er den grønne kurve. De er spejlvendt af hinanden, fordi hver gang der bliver brugt en, så bliver der også dannet en. Og som sagt, hver gang der bliver brugt en nitrogendioxid, så bliver der så dannet 2 dioxygener. Og det må så være den blå kurve her, fordi at vi kan jo sådan med øjemål se, at den faktisk er cirka lige sådan dobbelt så stor, dobbelt så høj, som nitritoxidens grønne kurve her. Ja, og det giver jo så næsten svar på den sidste spørgsmål om, hvilken kurve der har den største initial hastighed. Det har den blå, fordi den vokser dobbelt så hurtigt som den grønne. Igen fordi der bliver dannet 2 dioxygener hver gang det bliver dannet 1 nitritoxid. Og ja, det er selvfølgelig mest synligt her i starten, hvor er den kemiske reaktion hurtigst, og det er den, fordi der er en større tæthed af de her atomer, så der er en større reaktion, ikke? Man kan se, så efter 20 sekunder i hvert fald, så begynder kurverne at jævne sig lidt ud, fordi reaktionen simpelthen foregår langsomt, og der er mindre stof, der kan reagere. Ja. Så ja, jeg håber det giver svar på spørgsmålet. Ja, tak for det. Hej.